Jeg har valgt det, fordi jeg gerne vil have en studentereksamen, fordi jeg gerne vil læse på universitetet. Så primært så afsætning og virksomhedsøkonomi, markedsdivision. Det er i hvert fald et meget væsentligt fag. Det går an på, hvad man gør. Ja. Det er ikke altid, du laver for dag til dag i dag. Fredagscafé. Handelsskolefest. Sådan. Morgensamling. Og så har vi tit sådan nogle, for eksempel her til jul, til december, der kommer... Ja, der kommer komikere. Der kommer komikere. Sidste år, der havde vi om det, Thomas Warp. Første skoledag. Det var den værste dag i vores liv. Så, men det er ikke så slemt mere.